Yes, jeg skal så i den her video gennemgå beviset for sætning 1 angående differentialligninger. Og jeg kan lige kort med at sige, at hvad en differentialligning er, hvilket er en ligning, hvor der ligesom indgår en differentieret funktion, som en af de ubekendte. Så det er altså ikke bare et tal, der vi leder efter i den ubekendte. Løsningen til de her differentialligninger, det er så de funktioner, som får ligningen til at være sand. Altså, som ligesom, man leder ligesom ikke efter tal som løsninger i de almindelige ligninger, vi kender, men man leder efter de her funktioner, der opfylder, hvis man nu sætter dem ind, og deres afledte funktioner, så der står ligesom det samme på begge sider af lighedstegnet. Men ja, jeg vil starte med ligesom at gennemgå beviset for sætning 1, og den kan jeg lige skrive op, at sætning 1, den siger simpelthen, at den fuldstændige løsning til differential ligningen dy dx lige med ky eller f mærke af x lige med k gange f af x, hvor k er en given konstant, er givet ved f af x lige med c gange ikke minus kx. Og her er c en vilkårlig konstant, og når jeg siger den fuldstændige løsning, så er det fordi det betyder, at der ligesom er samtlige løsninger, og det har differentialligninger nemlig. De kan nemlig have rigtig mange løsninger, men det er så det, jeg ligesom vil gennemgå beviset. Men her har vi også skrevet, hvor c er en vilkårlig konstant, det vil sige, hvis vi nu bestemmer c til at være en bestemt konstant her, så finder vi den partikulære løsning, som er lige præcis den løsning, vi vil have, når c er den konstant, som vi er angivet til at være. Men selve det her bevis her, det falder ligesom i to dele, hvor jeg ligesom vil starte med at bevise sætning 1 i del 2, hvor der siges, at hvis, jeg kan lige skrive det op, så man lige bedre, hvis f er af formen f af x lige med c gange e opløftet i kx, så er f simpelthen løsningen til det. Og ja, hvordan vil jeg så vise? Jeg vil vise, at ligesom funktioner, som er af den her type her, og det er løsningen, og det vil jeg ligesom gøre ved hjælp af differentiation. Så jeg vil have med at differentiere det her, mit udtryk her. Og det gør jeg på den her måde her, jeg lige skriver op i ligningen. Fordi så har jeg den her, jeg differentierer. Fordi når jeg differentierer den her, så bliver det her. Og det ved jeg simpelthen, fordi når jeg skal differentiere det her udtryk her, så ved jeg jo allerede reglen fra dengang vi havde om differentialregning i 2G, at når man ligesom differentierer det her, så bliver det faktisk til det her. Så konstanten kommer ned her. Og det er det, jeg har gjort i det her tilfælde her. Og det kan jeg lige slet igen. Og som jeg kan se, så kan jeg lige hurtigt omskrive det her. Bare lige hurtigt vende om, så det ligner noget, vi kan genkende. Så har vi simpelthen det her, og det begynder faktisk at ligne så småt noget, som vi kender, fordi det ses, at når vi har den her, så ved vi jo faktisk, at den er lige med f af x ud fra den her sætning her. Så vi bruger faktisk sætning 1 til at bevise den i del 2, men ja, så ved vi faktisk, at det her er lige med f af x
Så jeg kan faktisk skrive det om til sådan her, som simpelthen viser, at f mærke af x, det er lige med k gange f af x, og det er jo faktisk lige præcis det, sætningen sagde her. Så jeg har faktisk hermed vist, at funktionerne f af x er lige med c gange e opløftet kx er løsninger, og disse er de eneste løsninger, hvilket dog, og det her, det er, hvilket er de eneste løsninger, men det her, det er blot del 2 af beviset af sætning 1. Ja, fordi i bevisets del 1, så siges der, det kan jeg lige skrive op, jeg kan lige, jeg går bare ned her, så siges der, at hvis f er en løsning, så er f af formen f af x lige med c gange e opløftet i kx. Og ja, jeg vil hermed i del 1 gå ud fra, at en funktion f er løsning til differentialligningen, hvilket betyder, at jeg ligesom kan antage, at det her er gældende. Så herhen er det omvendt i forhold til den del, jeg lavede før. Så det er det ligesom min antagelse. Og jeg tager udgangspunkt i min funktion h, hvilket ligesom er defineret på den her måde her. H af x er lige med f af x gange e opløftet i minus kx. Godt lige nogle ekstra linjer, så det giver lidt bedre. Min funktion h af x. Ja, og det jeg så vil gøre nu, det er, at jeg vil differentiere min funktion h af x ved hjælp af produktreglen, fordi jeg har jo ligesom to produkter. Og det gøres på den her måde her. Differentiation ved hjælp af produktreglen. Så der kommer lige en lang smør her. E opløftet i k af x plus f af x plus minus k e opløftet i minus kx, og så der er lige en fejl, sådan. Så er den ligesom differentieret. Og hvis vi ser noget, så kan jeg faktisk, på grund af at jeg havde min antagelse herhenne, så kan jeg faktisk indsætte noget i stedet for, fordi jeg har f mærke lige med k af x. Det er her. Det kan jeg faktisk indsætte her. Nej, næsten lige med markere ordentligt her. Så det gør jeg lige. H af x lige med k gange f af x gange e minus opløftet minus kx plus f af x gange minus k opløftet e opløftet altså kx. Og det jeg kan se, så det er det her faktisk herhenne, det går ud med det her. Så jeg ved faktisk, at hele det her udtryk, det samlet giver 0. Og så har jeg faktisk, jeg mangler lige et mærke her, og mærke her, ja. Men hele det her udtryk her, så, som jeg sagde før, det er så 0. Og jeg ved, eller det ved vi, siden 2G, at eftersom h af x 0, h af x, det er lige med 0,
Så gælder det for alle x, at h er en konstant, fordi jeg ved nemlig, at når noget det ligesom giver 0, når man har differentieret det, så er det fordi det er kommet ud fra en konstant c, at den har man differentieret, og så er det givet 0. Så jeg ved faktisk, at det her var ligesom funktion, som man differentierede, som så giver 0. Og jeg kan ligesom hermed omskrive det her udtryk, da jeg ligesom tidligere definerede funktionen h til at være h af x, som jeg lige kan skrive her. H af x i lige med f af x gange e opløftet minus k af x. Og den her, det var jo min funktion h i starten. Så jeg kan faktisk skrive det her op. F af x gange e opløftet minus k af x i lige med c, fordi det indsætter jeg bare i stedet for her. Og så handler det jo om at isolere f af x, som jeg så gør på den her måde her. Så det her det bliver minus k af x. Og så skal jeg lige have f af x i lige med c gange e opløftet i k af x. Så her har jeg hermed vist, at hvis f er en løsning, så må den være af den her type, som ligesom er f af x i lige med c gange e opløftet i k af x der.